I må gerne have lov at trække med. Ja, de røg i finalen, og det er vi super glade for. Og så får de jo, er vi ret sikre på, selvfølgelig en 5. plads, men det er jo og så er vi kommet til aftenens sidste præmieoverrækkelse. Vi er kommet til Voksen Star. Og vinderen her er par nummer 210. Vi siger stort tillykke til Ina og Troels. Sølvmedaljerne går til par nummer 208. Vi siger også et stort tillykke til Arina og Sam. Og på tredjepladsen, og hermed bronzemedaljer, par nummer 201. Det er Anna og Daniel. Og på 4. pladsen har vi par nummer 207, Christina og Pasquale.